Tak. First of all, I'd like to thank Rebild Society for inviting me here to speak today. It's truly a great honor to speak to you today. Jeg bor i New York med min familie, og at opleve et land som USA helt tæt på er en drøm gået i opfyldelse. Lige siden jeg var helt lille og voksede op i Nørresundby lidt længere nordpå, der dansede jeg rundt på mit drengeværelse til tonerne af Bruce Springsteen og MC Hammer, og jeg har altid drømt om i dag at bo over there. Der er noget fascinerende og dragende over det her enorme land, som USA er. Fordi USA er en myte, og det er en drøm. Både i gode og i dårlige tider har mennesker fra hele verden rejst dertil for at skabe sig et bedre liv, eller blot for at smage på den magi, som de store vidder og højden til loftet kan tilbyde på den anden side af Atlanterhavet. Næsten 10% af den danske befolkning drog over Atlanten, og gennem navne som Peterson og Hansen bliver man mindet om, at de slog sig ned og blev en del af skabelsen af USA. Jeg har sågar kørt igennem en by ved navn Jansen, og jeg har engang boet på Jansen Inn i Wyoming. Det føltes meget hjemligt. Det er i mine øjne netop sammensmeltning af de mange nationaliteter, sprog og kulturer, der har skabt og hver dag er med til at skabe the land of the free and home of the brave. Derfor er USA frem for alt amerikanerne. Hver dag gennem generationer har millioner af mennesker søgt mod USA i håb om at skabe den utopiske drøm om succes og stjernestatus. Forskelligheden og de tårnhøje ambitioner er en del af det amerikanske DNA, og det er den drivkraft, der har gjort landet til en supermagt i verden. Man mærker drivkraften alle vegne. Taxichaufføren, investmentbankeren eller den lille erhvervsdrivende. Alle tror de på, at hvis man arbejder hårdt, kan man nå noget større i denne verden. Og der er ingen tvivl om, at mange danskere og europæere i øvrigt har kigget over Atlanten gennem tiden og fundet inspiration og forsøgt at få en lille smule af det guldstøv, som USA er strøget med. Heldigvis kan vi også en gang imellem bringe noget tilbage, og i øjeblikket oplever vi nordisk mad, design og arkitektur være trendsættende i mange af de store amerikanske byer. Store prestigiøse byggerier er lagt i hænderne på danske arkitekter, danske kokke folder sig ud som aldrig før, og selv på musikfronten er der en dansk gruppe, der netop har toppet Billboard. I New York, hvor jeg bor, vil genopbygningen af World Trade Center blive færdiggjort med en markant bygning skabt af den danske arkitekt Bjarke Engels. Og som Karen nævnte, på Grand Central Station kan man nu få flødeboller, hindbærsnitter, lakrids og danske hotdogs takket være Claus Meyer. Det er da dansk kultureksport, der vil noget. Where do you come from? Når en amerikaner hører min flade intonation, som nok er endnu mere flad, fordi jeg kommer fra Nørresundby, så kommer netop det spørgsmål lige så sikkert som hello and goodbye. Når jeg så fortæller, at jeg kommer fra Danmark, så er reaktionen næsten altid den samme. Vikings, Hans Christian Andersen og Aren't you the happiest people in the world? Referencen til vikinger og H.C. Andersen kan jeg som regel ikke føre en lang samtale på grundlag af. Jeg mener, brutale plyndringer og eventyr er ikke noget, jeg ved særlig meget om. Til gengæld så går det nemmere med lykken, for det er da den perfekte indledning på en samtale at blive beskyldt for at være lykkelig. Samtidig ser jeg det som en oplagt mulighed for at prale lidt af Danmarks fortræffeligheder. Ikke mindst fordi jeg gennem mit arbejde skal sælge Danmark i USA. Så jeg begynder straks at fortælle om fri uddannelse, fleksibelt arbejdsmarked og fri sygesikring. Og man kan ofte se min amerikanske samtalepartner stå og samle tankerne omkring det her utopia, indtil vi når til spørgsmålet om, hvordan man finansierer alle disse goder. There is no such thing as a free lunch, som man siger derovre. Så det er cirka ved det her punkt i samtalen, at interessen fordamper en lille smule, og vi bliver enige om, at de høje skatteprocenter og den tøjlede frihed i en velfærdsstat som Danmark måske ikke er noget USA helt klar til endnu. Der er unægteligt mange forskelle på det at være dansk og amerikansk. Vores lande er forskellige i størrelse, og vi har valgt at indrette vores samfund forskelligt. Men disse forskelle overskygger heldigvis ikke det, der i sidste ende binder os sammen. Den grundlæggende tro på, at hvert menneske har ret til at leve frit, uanset nationalitet, hudfarve, religion eller noget fjerde. For et par måneder siden rejste jeg rundt nede i sydstaterne med min familie, og i Georgia kom jeg til at tale med en ældre dame,
Og da jeg fortalte hende, at jeg kom fra Danmark, konstaterede hun bare tørt, I guess we all come from somewhere. Det er en ret banal konstatering, men i den konstatering ligger der også en ret præcis beskrivelse af den rummelighed, som er fundamentet i den frie verden. Vi er alle, som vi er, og det skal der være plads til. Og kvinden hed i øvrigt Elsa og var selv udvandret fra Bremen i 60'erne. As it is in most long-term relationships, you once in a while need to affirm it, and you need to nurture it. Just sit down and celebrate the mutual commitments. That's exactly what we've done here today. I wish you all a fantastic 4th of July with the words of a Canadian, of a Canadian who just played at Roskilde. It's Neil Young, and he's lived almost all his life in the Golden States. Keep on rocking in the free world and keep on rocking in Rebild for many years to come. Thank you.